Enkle konfektjuletrær presenteres av Odense ægte marsipan. Nu vil vi vise jer, hvordan vi laver marcipanjuletræer. Tager marcipanen, skærer en strimmel af med osteskæren og nougat. Lægger dem sammen, som til en sandwich. Nougaten tager vi direkte fra køl. Så får vi nogle fine, skarpe hjørner på vores marcipanjuletræer. Så skærer vi dem i nogle trekanter til juletræer. Og så skal vi have dem dyppet i chokolade. Sætter dem over på bagepapir. Pynter dem fint med kokos. Marcipanjuletræer med nougat. Det er da nemt. Enkle konfektjuletrær ble presentert av Odense ægte marsipan.